Kunne du tænke dig at komme ud i rummet? Nej. Nej. Det kunne jeg ikke. Nej. Kunne Det er du? der nogen, der Nej, gerne vil, sikkert på. ja. Det er dem, jeg skal ned og snakke med nu. Ja. Ha' det godt. Drømmen om at rejse ud i rummet kan blive til virkelighed nu for en dansker af den rette støbning, som The Right Stuff. Senere i dag så præsenterer videnskabsminister Helge Sander det, der hedder en informations- og værvekampagne, der skal ende med, at vi får den første professionelle danske astronaut. Jeg er nu at besøg af Helge Sander. Jeg har besøg af Eigil Friis Christensen, som er leder af det danske Rumforskningsinstitut. Og jeg besøger Per Tim, som er en af dem, der gerne vil ud i rummet. Ja. Kandidat. Velkommen alle tre. Per Tim, du kan jo så blive en af dem. Hvad er det, der gør, at du gerne vil ud i rummet? Jeg synes, at rummet i sig selv er fascinerende. Hvis man ligesom tager jorden og sammenligner med sit eget hjem, eller sin lejlighed, sit hus, så er det ligesom at gå lidt ud i byen og komme ud i rummet, synes jeg. Hvorfor man bare skal blive hjemme i sin lejlighed, det virker lidt absurd. Der er sådan en nysgerrighed efter... Ja. Altså eventyrlyst og udfordring. Ja. Men bestemt også fordi jeg synes, at det er på tide, at vi igen viser, at dansk videnskab også er på højt niveau. Ja. Det kan jo være farligt. Og komme nogen? Ja, det er der mange ting, der kan. Cykle rundt i København, det er nok mere farligt. Det er muligt, jeg skal ikke kunne sige det. Eigil Friis Christensen, det du var inde på før, Per Tim, da du sagde, at det også var et spørgsmål om for dansk forskning, ligesom at manifestere sig dansk videnskab. Kan du uddybe det? Hvad tænker du på det? Jamen, jeg tænker på, at netop som Helge også siger, med national stolthed, at danskerne måske forbinder det med rumfart som noget meget fjernt, mens at vi i virkeligheden jo bidrager temmelig meget med forskellige forskningsområder og også forskelligt udstyr. At hvis der ligesom kommer et ansigt på, så tror jeg, det kunne gøre, at mange unge pludselig vil finde en interesse i naturvidenskab. Hvad er din egen baggrund? Jeg er biokemiker. Og hvad er det, når vi snakker om de der både psykiske og fysiske krav, der stilles, altså hvordan er du rustet der egentlig, når hvis det nu skulle blive dig? Hvad siger du? Det interesserer dig meget. Ja, det gør det. Altså, jeg er fuld af beundring over for dem, der... Altså, jeg træner dagligt med forskellige områder. Nu har jeg så lagt sådan et program, specielt efter det her, at jeg vil træne nogle særlige områder, og løbetræning, noget smidighedstræning, muskeltræning og forskellige andre. Også noget psykologisk træning, for at udsætte mig selv for nogle belastninger af en forskellig art. Og se. For eksempel hvad? Jamen det kunne være sådan noget med høj fart, eller det kunne være noget med trange rum og forskellige andet. Men altså jeg har så også i 8 år har jeg været tilknyttet militæret, hvor jeg har været på ret mange øvelser og alt muligt andet, hvor man også ligesom er vant til at klare sig selv. Og, Hvad siger din familie og omgivelser til, at du vil med? Jamen, det får vi jo se, fordi der er ingen, der ved noget, før nu jeg har sagt, at de skulle se morgen-tv nu her. Så. Er det rigtigt? Ja. Okay, så de får det at vide nu. Okay. Det får du at vide så, når du kommer hjem. Der bliver sikkert en masse opkald. Når du siger det der, Helge, kunne du tænke dig det? Jeg tror ikke, jeg er mulig nok. Men nu, Michael, vi har det store fordel, at vi ligesom uden for rammen jo rent aldersmæssigt, så derfor behøver vi ikke bekymre os så meget om det. Det er noget, man højst må være 37. Så hvad tit gør sådan på egen hånd, men det er jo for at kvalificere sig. Ja, det er jo. Held og lykke med det. Mange tak. Tusind tak, fordi I kom med.